da den ukrainske ambassadør tidligere i dag sagde, nok er Danmark et lille land, men jeres hjerte er stort. Og ligegyldigt hvad der bliver ramt, så vakler vi ikke. Vi viger ikke fra jeres side. Og vi står fast på vores modstand mod Rusland, mod krigen og mod forbrydelser. Det er godt gået.